Stort tillykke til brintbranchens medlemmer European Energy, Everfuel og SIP med dagens annoncerede Auction as a Service støtte fra den tyske regering. Et helt afgørende skridt, og sammen med sidste uges europæiske støtte til andre projekter, et kæmpe skridt fremad for, at Danmark kan blive en europæisk storproducent af grøn brint til at dekarbonisere europæisk energi, men vitalt også til at styrke Europas forsyningssikkerhed. Helt centralt med dagens beslutning, nu skal vi have endelige rammebetingelser på rørledning og andre vilkår på plads, elnettilslutning med mere, så vi kan komme det sidste stykke over målstregen og for alvor få sat fart under Danmarks grønne ambitioner, men også muligheden for, at vi kan forsyne os selv med mere grønt brændstof i Europa, og her er de danske brintanlæg og de danske brintinfrastruktur helt afgørende. Tillykke til virksomhederne, tillykke til os alle sammen. Lad os nu få gjort arbejdet færdigt. I brintbranchen er vi klar.